Jeg gør altid rent. Det er ikke fordi, der er kamera på nu. Skal den være her? Drengene skal have en ny seng, og den skal ud og lege på byg. Ej, det ender med, hvad manden der gør det. Jeg vil se, at den skal bygges her. En lejeplan godt kunne bygges inde i stuen. Men nu bygger vi den herinde. Jeg bygger den herinde. På drengenes værelse? Inde på drengenes værelse. Og det kræver lidt, at deres senge skal ud. Det virker sådan gæksagtigt. Sådan sygt handy. Vi bygger lige, et værelse med børn. Det gør jeg nu. Nu er lige nødt til at rykke dig. Jeg behøver ikke hjælp. Hej og velkommen til en ny Kaffe Live video. I dag der skal vi have lavet en ny seng til drengene, fordi at det kan jeg lige vise hvorfor. Carl, han sover stadigvæk i den her seng, den fik han da han var helt baby. Den er det Carl, der sover i den der? Den fik han som baby, den kan sådan forlænges. Men nu er han simpelthen blevet alt for stor til den seng. Men han er en lang, stor dreng af en 3-årig. Så er der Bille. Han sover i den her seng her. Det er faktisk rigtigt en trammeseng. Kasper. Ja, gæk sjovere. Handyman. Kasper, handyman. Kasper, han har faktisk været lidt handy. Han har sad de her trammer af, og så vendt den rundt, så det var, at Bille han ligesom kunne sove uden trammer på. Det var på tide, de faktisk fik en ny seng, hva'? Så bygger en ny seng fra bunden af. Har du en hat på? Hold nu kæft, jeg ved det godt. Hvorfor er det altid, når vi filmer, så har jeg grimt hår? Du har ikke flot hår eller andre tidspunkter. I dag, det er fredag. Der er et par timer til drengene, de kommer hjem og holder weekend. Vi håber lidt, at sengen kan nå at stå klar, men ellers så har vi har jo hele dagen. Hvorfor ligger der to ispinde under Billes seng? Har de været ude at smule is? Eller så er det dig, når du har lagt den ved dem? Altså, alt legetøj, det skal du jo lige rydde op. Som handyman, ikke? Og så burde man nok egentlig måle ting op, om de kan være inde i et rum. Jeg stoler på dig, hun har sagt, at jeg kan. Det har jeg faktisk overhovedet ikke sagt. Jeg har sagt. Jeg starter med her. Du starter med den plade, hvor der sikkert står nummer 1 på, eller sådan. På den der. Så er det helt sikkert den, du starter med. Jeg tror, den vejer i hvert fald 40 kilo, eller sådan 50. Så jeg er mega fucking stømt. Nej, inden du sætter dig. Fordi jeg ved, så kommer du til at ligge dig der, og så kommanderer du med mig. Så finder du lige en kniv. Kan du hente en kniv? Nej. 100p. Altså. Kasper. Det gør sgu da ondt. Det her, det er først færdigt om en uge, tror jeg. Jeg er bag kameraet i dag, og Kasper han bygger. Og grunden er, at... Nej, jeg er bedst. Nej, altså jeg ved, hvis jeg bygger, så skulle Kasper sidde og fortælle alt det, jeg gjorde forkert. Det skab ind med mig gør. Mm. Der er der lige, altså der vender den ene plade forkert ned i skabet, og så er der en plade, der lige... Hvad så? Ja, det kommer ikke til at ske her. Den pind, jeg har sat der, den skulle være der, og den pind der, den skulle være over. Så... Ja. Det kommer ikke til at ske her. Er dit skab væltet nu? Den er på 39 sider. Ej, ja, nej. Du har allerede opgivet, inden du går i gang. Der er ikke kommet skruen med. Jeg kan ikke gøre det. Lukker du herinde, så? Vi ses, Kat. Det er min chance for ikke at kigge på dig i dag. Skruerne ligger nok under pladen. Hej, hej. Altså, der er vidderligt gået 20 sekunder. Nej, 2 sekunder. Og så er du allerede ude igen. Ham der, hver gang han skal lave noget, der er praktisk, så har han 40 undskyldninger. Hvor langt er du? Der mangler nogle plader, så jeg kan ikke lave det færdigt. Nå, Kasper er allerede opgivet. Jeg har skruet 2 plader på. Jeg tror muligvis, de er i den her herovre. Hvis de ikke er herovre, jeg gør lejt. Ja. Så ikke kan jeg lave en fejl. Jamen, det har de altid følge dig. Jeg tager lige en lure. Du skal altid ligge dernede. Ja, det er bare nemmere. Okay, det er måske. Helt ærligt, jeg kan ikke vælge det op. Måske du skulle sætte dig op. Hvad siger du sig? Det her er live. Er du klar? Mhm. Ej, du er ikke ærlig. Seriøs. Nej, du er ikke ærlig. Ej, hvor er du dygtig. I'm so proud. Det var meget sejere lige før. Det er fordi, jeg får præstationsangst. Jamen, jeg tror på dig. Oh my god. Så kan han bare lægge sig nu. Er det der over- eller underdelen? Det er sengen. Ja, jeg går ud fra det til sengen. Ja, jeg aner ikke, hvad det er til, Leif. Der står bare, at jeg bygger det. Jeg ved ikke, hvad jeg er i gang med at bygge. Du har været overraskende hurtigt, men er du sikker på, at du spænder ordentligt? De her to, de skal ikke spændes. Dem der, de skal ikke have skruer.
Jeg vidste, jeg skulle til at sige det til dig, så begynder du at få nøje på. Bille, han skal sove under Karl. Ja, den kommer ikke til at brænde sammen. Vi skal ikke sige, at jeg har bygget den. Nej, vi siger, det er en professionel IKEA-mand, ja, hvis de spørger, en... hvis Bille spørger. Det er ikke far, Bille. Hvad så, Caps? Hvad har du lavet? Jeg står ikke og skruer en skrue ud lige nu. Jeg har kommet til at tage en forkert en, men det ligner for helvede hinanden på en prik. Jamen, så er det heller ikke din skyld. Nej, jeg... Han har fået bygget en plade, og så er han i gang med at bygge den der nu. Så det går der fremad. Der er faktisk ikke så mange plader mere i den første kasse. Skulle jeg se, om jeg kan finde skruetrækker? Har du en boremaskine? Men boremaskine. Det behøver du ikke. Jeg kan godt gøre det sådan her. Jeg gør det med håndkraft. Eller andre vil nok have fundet en boremaskine. Nej, det vil man ikke, for der står faktisk ikke lige på den her, men nogle gange står der, man ikke må bruge boremaskine. Men i stedet, så vil du rigtig gerne bruge sådan en der. Så er jeg sikker på, at den er ordnet ordentligt. Se, det går meget hurtigt. Jeg skal tænke på, at det er skrøbeligt træ, det her, der skal holde. Det tager lang tid, mand. Med en boremaskine, så er den bare så bzzzt. Ja, okay, men så er jeg sikker på, at det er sådan bygget med hånden. Og så skal den lige nå sit knæk, før den er helt. Der. Ej, den skal ikke flække træet jo. Nej, men sådan stramt op. Men den kan også blive for stram. Så, nej, du behøver ikke hver gang at komme med en joke. Ja. Når jeg mærker her, ikke også? Du rækker mig den plade der. Eller mærk, den er sat skævt på. Nej, det kan den ikke. Du må forstå, det kan den ikke. Den kan ikke sætte skæv på. Det kan jeg da mærke. Nej, jeg kan da mærke, den ikke sætter. Så giv mig den plade der. Den bliver ikke skæv. Det er en seng til vores børn. Du er nødt til at gøre det ordentligt. Ja, det gør jeg. Men kan du give mig den skrue, der ligger dernede? Nu skal du ikke komme ind og forstyrre mig, du. Ja. Hvad for en skrue? Ja, en af de lange. Det er de samme, det er samme, stort set. Okay. Hvis den brænder sammen, så bytter vi den. Så er det IKEA's fra. Altså. Sidder du fast? Du ligner ikke, at sidder fast. Du kan godt bruge min hjælp. Ja, jeg vil have bygget det selv, men jeg kan ikke få det lidt i hullet, som man siger. Okay, jeg kommer og hjælper. Ja, altså, du skal ikke sige noget, du skal bare lytte. Fordi jeg skal have den her igen hernede, og lade være med at hoppe ud. Men jeg er jo ikke. Nej, du skal ikke brokke dig nu. Hvor falder det hullet ned? Kan du bare lige skubbe det hele bare lidt ned her? Altså, over mod dig? Ja, bare skubbe over mod mig. Sådan der. Det var det. Og se, det er her, man godt kan bruge en boremaskine. Jamen, jeg tilbyder dig at hente boremaskinen. Jeg bygger den her med håndkraft. Fuck, det er varmt. Kan du ikke finde en t-shirt til mig? Jeg synes slet ikke, du har sagt, at det var flot, hvor langt jeg er nået. Jo, jeg har. Hvad så, Kæb? Du skal sætte trapperne på. Og så synes jeg ikke, der var huller nok. Og heller ikke, at den var helt lige. Og så kigger jeg derovre. Så er det den, jeg har sat der, som skulle være der. Og den pind der, den skulle være over. Så. Ja. Det var rigtig godt, jo. Jeg tror lige, jeg skal skille det lidt. Men så bare gå igen. Jeg har faktisk lavet en fejl. Og hvis du ikke går, så stikker øjnene ud på dig. Jeg har ikke lavet fejl. Har du ikke lavet fejl? Nej, det er bare fordi, der er lavet en hul der til, hvis man tog den anden vej. Jeg laver aldrig fejl. Jeg tror, det er sådan femte gang, du bliver frustreret over, at du har lavet en fejl. Jeg har ikke lavet nogen fejl. Jeg tror bare. Ja, og så viser det sig, at du slet ikke har lavet en fejl. Nej, det er bare mega dygtig. Tro på dig selv, Kat. Jeg ser, hvor langt du er nået, Kapsi. Hold da op, det ligner en seng. Jeg ændrer det ikke. Jeg kan ikke ændre det.
skulle Stine nok ikke have været herovre. Nej, hvorfor? Ja, så hans hoved sover mod væggen. Hans hoved skal jo ikke ligge mod Stine. Men du skal snart til at køre, fordi du skal også lige over og købe en autostol. En autostol? Ja, det har jeg skrevet til dig for lang tid siden. Ja, det havde jeg sgu da klemt, jeg tror, jeg skulle have lidt skaffet og sådan noget. Hvis du gider at række mig lige, de der er lige der. Du kunne ikke bukke dig. Du kunne seriøst ikke lige bukke dig. Altså, det krævede næsten mere for mig at tage dem. Jeg ved ikke, jeg mangler halvdelen af melænderne. Prøver du at sige noget? Melænderne. Kap, han er lige kørt over for at handle ind til aftensmad og fredagsslik og sådan lidt. Og så henter han drengene, og han er ikke helt færdig med at sætte brædderne på, men han er faktisk ret meget færdigt. Vi har købt sådan en, ja, det er lidt svært at se, men sådan et sengegardin noget, så der kommer sådan lidt en hulestemning. Jeg prøver lige at se, om jeg kan sætte det på, fordi jeg tror muligvis, det er nok det, som drengene vil blive mest sådan excited over. Det er planen. Jeg er godt nok spændt på, om de overhovedet gider at sove i den nye seng. Carl og Bille, de var begge to med ud i IKEA og kigge på sengen, og jeg spurgte Carl, fordi det er ham, der skal sove op øverst, om han vil kunne det. Og det sagde han, at det vil han godt kunne. Så mega forvirret over det her. Hvordan delen er det her, vi skal sættes på? Okay, det er simpelthen for pinligt at filme, så jeg slukker kameraet, og så tænder jeg det, når jeg er færdig. Jeg har også lige kommet i tanke om, jeg har glemt sådan en pen, der skal sættes ind i os. Jeg håber lidt, at det gør, at det bare er lidt nemmere. Altså, men det er også bare, fordi det er kæmpe stort, mand, og jeg er så lille. Wow, jeg fik det varmt. Det krævede godt nok nærmest næsten blod, sved og tårer. Jeg er færdig nu med at sætte det der gardin op. Der er lige nogle ting, der nok lige skal rettes, men jeg havde det simpelthen så varmt, så jeg gider ikke mere. Men min stædighed tog over, fordi jeg gider ikke spørge Kasper om hjælp. Og så vil jeg også gerne se drengenes reaktion, når de kommer hjem. Det er godt nok dejligt, at vi næsten er nået mål, inden de kommer hjem. Men jeg synes, der lige skal se det. Jamen, der er simpelthen ikke et øje tørt, hva'? Carl, han havde en periode, hvor han elskede at bygge huler. Nu har han en hule. Så planen er, at vi lægger en madras herunder, og så sover Bille hernede. Der mangler bare lige at få sat nogle brædder på, og madras skal også på, og alt det der. Nu skal jeg godt nok lige have noget luft. Hej, hula. Hej, skatter. Hvad siger du? Hvor surt. Ja. Det er god. Er det Billes seng, der står der? Det er fordi mor bare har noget, I skal se inde på værelset. Det er mig, Tom. Hvad har du spist? Det er mig, jeg vil is. Au! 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 Okay, stød! Ja, au! Giv dig også au på Bille. Er det red? Ja, det er red. Uh. Ja, blue. Gul. Gul. No! No! Kan du se på mig? Ja! Wow! Nej, inde på værelset er der en overraskelse. Au, I er også stød. I alle giver bare mor stød. Og I må komme ind nu. Men far skal lige bygge den færdig. I kan ikke helt kravle op endnu. Den er altså endnu. Wow. Lilla, han er gået i seng. Hej. Det er bolde. Ja, det er bolde. Oh, det er bolde, men du. Far. Lad de her. Du kan sagtens gå op ad den. Hvad er det der, far? Hej, Carl. Ej, pas på, Carl. Der er de huller der. Drengene blev så glade over overraskelsen. Nu vil jeg lave pandekager. Carl og Kasper, de er kørt i babytam for at købe en ny autostol. Så stor er Carl blevet nu, at han skal op og have en ny en. Og så skulle de også købe blandt selv slik til fredagstamtam.